Hvorfor er du på TV-festival, Linse? I dag er jeg på TV-festival, fordi at jeg er nomineret. Jeg tror, altså, det er også spændende ellers, men jeg var nok ikke kommet, hvis jeg ikke var nomineret. Ja, det er lidt strengt, men ja, derfor. Men hvad tror du, sådan en altså, TV-festival kan bruges til sådan ellers? Nu er det ikke lige dig, selvfølgelig. Nej. Det er fordi, jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad en TV-festival er. Altså, jeg er sikker på, at en TV-festival kan bruges til rigtig mange ting. Jo, jeg hørte lige noget meget vigtigt her for ikke så længe, siden jeg sad og snakkede med nogle TV-mennesker ude bagved. Og de sagde, at nu for eksempel for mig og Gustavs vedkommende, normalt er det der er ikke reality med og der sådan. Så fra sidste år til i år, der er ligesom nogle døre, der har åbnet sig, og TV-folkene er blevet lidt mere fresh på, at vi er kommet for at blive. Så det var godt med TV-festivalen, godt, synes jeg. Hvad betyder det for dig at være nomineret? Jeg er mega stolt over, at jeg er nomineret. Meget. Og det er faktisk i tre kategorier. Ikke? Jeg er nomineret i Big Character, som mig, Linse. Og så i seerpris og i bedst karakterdrevne serie er Familien fra Bryggen, min tv-serie, nomineret. Det er vildt sejt. Fanden, jeg skulle da nok kunne snuppe en af dem. Det håber jeg.